Okay, det er godt nok en lille smule uskarpt, men ikke desto mindre, det er de sørgelige rester af, hvad der måtte være tilbage. Der er indtil flere, der forsøger at flytte deres biler. Hele græsplænen, den er under vand. Og alt det vand, det er pt. På vej ned i de lavere liggende kældre. Der er ikke nogen som helst vinduer efterhånden, der kan holde. Og basically, ja, det vi står og kigger på, det er Godthåbsvænget. Jeg står oppe på 5. sal og kigger ud over, og nu kan vi, hvis han ellers vil være så venlig at køre ind, så vi for alvor kan se, hvor meget vand der egentlig ligger. Nå, så heldig var vi ikke, men ikke desto mindre, det er omkring 25 cm vand, der ligger dernede. Der hvor den mørkeblå bil holder, den der holder, hvad der umiddelbart virker tættest på rækværket. Alt andet på hele pladsen er bare under vand. Og det er deprimerende, fordi vi ved, at det vand, det er kun på vej et sted hen, og det er ned i kældrene. Så vi krydser fingre for alle dem, der har ejendele nede, og håber, at forsikringen dækker. Godspeed all.